Vi skal i dag kigge på produktreglen og det er større, så vi ved det. Og allerførst skal vi lige have nogle betingelser på plads, sådan så vi egentlig kan lave vores bevis. Og vores betingelse er, at f og g er differentielle. Okay, og det er vores betingelse for, at vi kan lave vores bevis. Okay, så vi kan bare gå direkte og starte med punkt A, funktionstilvæksten delta y, og vi kan lige skrive det op, f x0 plus h minus f x0. Okay, så sætter vi så vi skal også lige sige, den formel, vi gerne vil nå frem til, det er jo, at vi har f gange g, mærke, x0, og det skal så være lige med, at f mærke x0 gange g, x0, og det skal så plusses med f x0 gange g mærke x0. Det er det, vi gerne vil komme frem til. Okay. Så sådan der. Så sætter vi så det her et her, altså f gange g, som vi har. Så vi har igen f x0 plus h. Det skal vi så gange g. G x0 plus h. Der er vores minus. Og igen f x0 gange g x0. Okay. Og her, der for at komme videre, eller for at det bliver nemmere, eller for at vi overhovedet kan komme videre til differentialprojekten, så skal vi så lave et lille trick her, hvor vi ganger f x0, hvor vi lægger f x0 gange g x0 plus h til, og trækker det fra bagefter. Omvendt. Men det skriver vi. Vi har igen funktionstilvæksten, delta y, f x0 plus h gange g x0 plus h. Så har vi så det, at vi trækker fra f x0 gange g x0 plus h. Og når vi så tog det fra her, så skal vi så også lægge det til herovre. Derfor kommer vi til at hedde det samme. f x0 gange g x0 plus h. Og så har vi et gammelt kører herfra, som vi også lige skal erstatte. Så vi kommer også til at sige minus f x0 gange g x0. Okay, og det her, det var så slutningen af første trin, og vi går videre til andet trin, differentialprojekten. Det var stor. Og differentialprojekten, den skrives jo delta y over h, og der dividerer vi med h. Og det er også her, vi bruger den, at vi trækker herfra det her til, fordi så kan vi så dele vores eller vores sætning op her. Det kan vi lige få at se. f x0 plus h gange g x0 plus h minus f x0 gange g x0 plus h og h. Og igen, så skal vi så have vores f x0 gange g x0 plus h og minus hvad? F x0 gange g x0 i køren skal divideres med h. Okay. Inden vi går videre til differentialprojekten, så vil vi gerne sådan isolere vores differentialprojekt. Ja, og i den første ryg her,
isolerer vi F, så vi sætter G ud foran, så går det til G, x0 plus H, og så har vi så vores ryg, så det er F, x0 plus H, og det skal minuses med F, x0 eller H. Det er vores differential for F, og så har vi så plus, og her sætter vi så F ud foran, så vi har F x0, og igen så har vi så G x0 plus H minus G x0, og så igen, så vi også har fået isoleret ligesom vores differentialquotient for G. Godt nok, så kan vi lige tage tredje tal her. Okay, så tredje tal. Differentialquotienten. Og i differentialquotienten, der lader vi H gå mod 0. For det skriver vi jo som sagt, eller ikke som sagt, det bliver sagt nu. Lig H går mod 0. Og altså H fra vores differentialquotient. Sådan der. Og det vil så blive lige med, at hvis vi lader H gå mod 0 i vores første led her, så kommer der bare til at stå G x0. Og som sagt før, så har vi vores differentialquotient her, og som også står her, så er vores F, den er differentiabel, og når F er differentiabel, så betyder det, at vores differentialquotient vil gå mod differentialquotienten for F vil gå mod differentialquotienten for F. Og det skrives sådan her. F mærke x0 og 7 gange G x0. Så har vi vores anden kører. F x0. Det er plus H. F x0. Og her igen har vi så differentialquotienten for G. Og den er differentiabel. Det er over vores betingelse. Derfor vil differentialquotienten for G gå mod differentialquotienten for G. Ja, og det skrives jo så G mærke x0. Og så kan vi faktisk se, at vi har fået det samme som det her. Altså har vi kommet frem til den formel, som vi gerne vil have. Og